Hvordan får man det her til at blive til? Det her! Det er faktisk ret nemt, så vi skal bare se videoen. Er du klar, Gustav? Ja. Så skal der laves rugbrødskrotoner. Yes! Vi skal selvfølgelig lige finde alle vores ingredienser frem. Ja. Og der er faktisk ikke så meget. Så der er... Der er hvad? Der er rugbrød. Og så er der lige en lille smule olie. Og så har jeg noget salt. Ja. Det er faktisk det, vi skal bruge. Det er rimelig overskud. Og en pande. Ja. Fikser du lige en pande? Ja. Lækkert. Så skal vi faktisk lige have skåret de her rugbrød i tern. Er det noget, du vil gøre, eller skal jeg gøre det? Jeg kan godt. Du vil gerne? Ja. Det ser godt ud, Gustav. Det er jo en god chunks, du laver. Ja. Altså, og man kan jo selv vælge, om man vil have nogle store croutoner, eller man vil have nogle lidt mindre croutoner. Det styrer man altså helt selv. Jeg kan godt lide, at du bruger bjørneklon her også. Det kan jo godt smutte, ja, når det er sådan en hård skår. Præcis. Det er en rigtig god metode, at man lige bruger bjørneklon til at sørge for, at man ikke hakker sine fingre, men at man ligesom bruger fingrene her, det her led her, til ligesom at holde kniven. Det var 4 stykker rugbrød. Det er flot. Lækkert. Ved du hvad, så sætter jeg ild i, og så skal du måske have lov til at være pandemeister. Yes. Whoop. Der er ild i. Og vi skal have sådan panden op på sådan middelvarme. Så det er sådan, hvis man har et komfur, der går fra 1 til 6, så er det på omkring en 3-4 stykker. Har man en, går fra 1 til 9, på en 6 stykker. Har man en, går fra 1 til 12, så på omkring en 8. Ja. Fordi hvis den får for meget varme, ikke, så brænder det jo, så det skal vi ikke. Nå, Gustav, jeg tænker, at den her er faktisk ved at være der. Ja. Kommer lige lidt olie ned i. Bum. Er du klar? Jups. Ej. Vi skal bare lige have dem til at blive sprøde og lækre. De skal stege i et par minutter på hver side. Vi vender dem lige en gang imellem. Og holder os selvfølgelig øje med, at de ikke brænder på. Og så over i en skål. Bum, bum. Prøv at høre, hvor sprøde de er, hva'? Mm. Sådan. Og sådan laver man altså rugbrødskrotoner.